Velkommen til vores uddannelsesfilm om øjnene. Øjne er som magiske vinduer, der hjælper os med at udforske og forstå verden omkring os. I dag vil vi tage dig med på en spændende rejse for at lære mere om, hvordan øjnene fungerer. Lad os starte med at kigge på, hvordan øjet er opbygget. Øjet har mange dele, herunder hornhinden, pupillen, linsen og nethinden. Hornhinden er det klare, beskyttende lag foran øjet, der lader lys ind i pupillen af den lille, mørke cirkel i midten af øjet, der regulerer mængden af lys, der kommer ind i øjet. Linsen inde i øjet hjælper med at fokusere lyset på nethinden. Den ændrer form for at se objekter tættere på og fjerner væk. Nethinden er bagsiden af øjet og er fyldt med milliarder af små celler kaldet synceller. Disse celler opfanger lys og sender beskeder til hjernen. Hjernen er, hvor alle beskeder fra øjet bliver sendt til, og det er her, vi oplever synssansen. Hjernen bearbejder disse beskeder og giver os mulighed for at se og forstå verden. Det er vigtigt at beskytte vores øjne. Brug solbriller, når du er ude i solen, og undgå at se direkte ind i stærkt lys. Pas også på, når du arbejder ved en computer eller læser en bog, og husk at tage pauser for at hvile dine øjne. Tak fordi du lærte med os i dag. Øjnene er fantastiske, og de hjælper os med at opleve verden på en helt særlig måde. Husk altid at tage godt vare på dine øjne, så de kan fortsætte med at være dine magiske vinduer til verden. Vi ses næste gang.